alle sammen, velkommen til vores nye kanal. Mig og Pac-Mans, kan du sige hej? Hvad så? Ja, og vi har simpelthen lavet en ny kanal. Og ja, den hedder DX2 på PMC, og hvis jeg skriver hey, kan I se det er mig. Men vi skal bare jumpe og flæsk. Skal vi bare jump og hoppe i ravinen? Ja, to set. Okay. Du siger bare til, når vi potter. Ja, pre-potter vi. Ja, lad os det. Okay. Go, sådan der, jeg er jumpet. Jeg er bager. Ja, okay. Og vi er team sammen. Jeg har simpelthen fået første chill. Okay, jeg har fået andet chill. Okay, hvem er det der pottet? Mate, der var en eller anden der pottet. Det er mig. Der er en enchanted her, kom. Jeg siger ham. Jeg prøver lige hurtigt at gå efter et kosa eller et eller andet. Eller sådan noget. Nej, kom du. Ja, jeg skal bare lige... Sådan der. Hvorhen er du henne? Ja, okay. Han skrev. Okay, hvorhen er du henne? Ja, her. Kom, vi løber i ravinen her bag dig. Ja, jeg skal bare lige hurtigt hen med startsen. Hvorhen er du? Der. Ja, her. Okay, kom. Ja. Så Jeg har ikke dræbt nogen endnu. Og Pac-Man, han har simpelthen nogle venner på besøg, så hvis I kan høre dem i baggrunden, så ja. Okay, der er pets. Her er pets. Vi fik pets. Hvad? Det var da ikke den rigtige. Jo, Frederik. Her! Blondie! Ja. Kryds den anden vej. Kosso! Hallo med! Ned i ravinen. Jeg er bager. Godt. Hallo, han er her. Godt. Vi skal flæske ham. Han skal bare have tæsk. Jeg vil gerne have gaps. Ja. Så får du alt andet. Ja, det er for min deal. Vi skal bare have ham. Han skal dø. Kosso, han skal ned med nakken. Ja, jeg fik også gaps. Jeg vil godt have gear. Det får du også. Tak. Jeg mangler sko. Har du skoene? Nej. De ligger her. Men. Her! Frederik, for satan, gå væk. Okay, please. Yes, nej. Jeg mangler et hit. Kom. Et mere, sådan. Skoene Kom med bagved. Ja, jeg skal bare lige ud af skoene. Ellers skal vi løbe op foran. Nej! Skoene, de er blevet clearet. Kom. Men det var fuld P3. Ja, hvorhen? Bag dig. Vi løber op. Løber vi op? Ja. Okay, hallo mate. Vent, jeg skal ud have min start ind. Sådan der, YOLO. Jeg har kun string i 52 sekunder. Jeg er smart, jeg har også. Godt. Okay, der er en til herhen. Men vi går da bare op og køber en ny pot, gør vi ikke? Mate, der er nogen, der potter. Mate, der er nogen, der potter. Der er nogen, der lige har pottet. Jamen nede i by, eller nede i ravinen, der er der lige jumpet nogen ned. Okay, hvorhen? Okay. Jeg kommer. Jeg ser en eller anden. Okay, jeg jumper. Hvor er du henne? Jeg er nede i ravinen. Altså... Okay, jeg kommer. Hallo mate, der er en eller anden metallic hernede. Ja. Nej, Lucky. Eller US eller andet. Hallo mate, der er en eller anden nede i ravinen. Ja. Kom, hjælp. Godt, help. Godt. For satan. Okay, hallo mate. Nej, jeg bliver pustet væk. Jamen, vi tager ham her. Mate, kom. Mate, vi tager ham her. Kom nu. Alex. Ja, det er ikke nyt. Godt. Hallo, de skal ikke lose stil. Jeg mener det. Seriøst. Godt. Må jeg godt tage sværet af det? Ja. Så er det session. Okay. Hvorhen er du henne, mate? Jeg løb lige op ad den der trappe eller der. Skal du ikke være hernede sammen med mig? Ja, jeg kommer nu. Det skulle da nøje at være hernede solo. Mate, Jeg der har er ikke en mere enchanter hernede. En eller anden Jeg masse. kommer. Jeg har. Okay, han er pot. Ikke gå derind. Han er pot. Han kan bare komme ud til os, hvis han vil noget. Det bliver sgu en god recording. Ja. Mate, herovre, Mads. Og Mads, han er her. Mate, hjælperen, han løber her. Mads, han er her. Tør Mads. Ja, okay, løb den anden vej. Så kan jeg ikke nå at cut ham. Nej, bare prøv. Op ad lige af dig. Ja, jeg fik et hit. Jeg fik nogle hits. Jeg får også hits. Ja, me too. Jeg har ikke så mange HP. Fuck, jeg glemmer gap. Og gap, for helvede. Ja, og mate, der er to. Det er ikke godt det her, det er ikke godt. Ind med tingene, hvis du kan. Nej, Jeg kan ikke. Okay, jeg døde. Jeg gav mig lige 2 gange. Jeg prøver. Fuck.
Nu er min skulder også sådan gå lidt af led. Okay, han fik min belønning på 25 kroner. Sure, bitch. Jeg prøvede bare at gå på en af dem. Okay, stars. Nice, super fedt. Jeg fik lige 2 svær. XD easy. Jumper vi igen? Ja, jeg sidste klipper gang. lige. Vi ses. 2 sek, så er vi tilbage. Hej. Sådan der, drenge og piger, så er vi tilbage. Altså, jeg tænker, at vi skal være herovre, så bare jump ravinen. Jeg er herovre. Kan du se en bue, der bliver... jeg tror sgu, jeg er klar. Ja, Derovre i ja, den anden så- side. så- Jeg er klar med missionen. Ja, det har jeg sgu. Jeg er lige her. Okay, jeg har en rank up pot i 4 sekunder. Den tager jeg bare med. Skal vi jump? Jeg tager lige hurtigt min pot med. Skal jeg tage min pot med? Jeg gider ikke. Ja. Skal jeg potten? Nej, det er jo spil af pot faktisk, er det ikke? Jeg pre-på dig. Nej, okay. Skal jeg bare pot? Jo, hvad med Emil? Nej, hallo, han Ja, vi løber ned i ravinen. nu. Bum. Der er en efter os. Den kan du efter os. Kan du Ja. pot? Kan du nå at pot? Bum, sådan der. Godt så. Jeg skal også lige pot. Så blev... Nej, ikke pot for satan. Jeg er pottet. Okay, mate, bare kom. Kom her. Okay, jeg laver YOLO. Kom nu. Nej, mate, du går sgu da ikke på ham. Kom her. Kom ned. Ved du hvad? Nej, du gør ikke. Jo. Ja, Kom. ja, jeg kommer. Er du står chukker gaps? I know, I see. Ja, kom. Ja, vi fik ham. GG. Jeg var også have lidt gear. Ja, kom. Der kommer en til, Kom nu. Når jeg har på den. Vi deler bagefter. Ja. Emil han er her, Oh shit, mate, kom. Der er Kom nede her. i byen. Oreo er nede i byen. Jamen, kom ned. Kom nu, de to. Kalle et eller andet. Kom nu. Jeg dør. Ja, jeg flækker en imens. Jeg flækker en chance imens. Så. Hey, hvor er du? Jeg er nede i ravinen. Jeg bliver 2 ved 1. Jeg bliver også 2 benet, mand. Men jeg prøver at flække dem. Det Okay, kan men jeg jeg ikke. ved. Eller ikke nogen. Jeg er ikke død. Okay. Men det gør jeg. Jeg fik en af dem. Jeg fik den begge to, mate. Jeg er seriøst champ over alle champeren. Jeg er død. Gjorde du? Ja. Kom i ravinen. Nu. Jeg kommer. Hen i ravinen. Du skulle da ikke bare komme og loot-stil, vel, din abe. Og hen i ravinen. Den der gang der. Shit, kom nu. Han skal fucking... Og sådan der. Bare den der gang dernede, hvor det var et... Ja, der kommer en. Dude. Kom nu, help me, please. Jeg har ikke godt. Kom. Okay, jamen det er lige meget. Så. Okay, mate, nu er de 2 hernede. Det er fucking ja. 3. Kom nu, mate, vi går over dem. Eller vi kan prøve. Jeg er heller ikke gaps. Det har jeg så heller ikke. Fuck me. Der er ingen, der skal have noget nyt ud af mit gear. Jeg dør igen. Der er ingen, der skulle have noget nyt ud af mit gear. Okay, men kommer du lige op i nogle letter room? Og så tænker jeg, at vi runder videoen af. Yes. Skal vi se, hvornår han kommer. Han kommer løbende. Der kommer han løbende. Så kommer Pac-Man. Okay, er du klar? Ja. Tak fordi I gav så med. Vi ses i næste video. Hej. Hej.